Nå, jeg skal hente en Battlestar, den har du nok ikke fået endnu. Jeg var lige at spille tre arena matches, fordi så kunne jeg forklare den. Og så er der bare kommet en ny i mellemtiden. En ny hvad? En ny af de der challenges, som bare var scoped eliminations, og den fik jeg så undervejs. Det tænker jeg ikke over, der kommer en ny. Jeg spillede lige tre. Jeg fik et win. Where is it der? Jeg ikke lige rammer noget. Super. Han er low. Det er jeg også. Nice. Jo. Wow. Ej. For real. Kæmpe kont. Og så skader han mig. Ej, jeg var et halvt sekund. Det var under et sekund. Ej, det er selvfølgelig uheldigt. Det er et sad gamer moment, det der. Ja, det er det. Og så smadrer han bare bagefter. Han er low. Han er nødt til at sige venskort. Ja, han ikke tager sin venskort. Er det sådan en hvid sockerskin? Ja. Okay. Ikke at jeg rammer ham, bare så er der ikke flere hus i gang. Han er low. Nice. Gemte han så under trappen? Ja, selvfølgelig gør han det. Jeg ved ikke, hvor han er. Nå, han er der. Han har ramt 20. Hallo, han død. Shotgun! Yes! Hvis vi ser nogen, så lad os lande lige lidt væk fra, så du lige kan... Nå, der er en mæg dernede. Nej, tak. Pæn nej tak. Pæn nej tak. Ja, altså bare kom under, så. Ikke nødvendigvis pæn nej tak, faktisk. Bare nej tak. Bare nej tak, ja. Op på siden af. Han ramte 100. Han... Ja. Det ved begge to, så får du det. Ja, han tønsker og kigger på mig. Ja. Lige ved med at få mig til at falde også, mate. Nice. Du var da ret irriterende, hva? Witch Doctor'en der er ramt. Han spænder i laser, han spænder nok. Åh, ja, han er skaldet. Øj, what? Han skød mig ondt. Åh, oh man, han kunne lige finde der. Okay, det var skidt det der. Fik du ham, eller? Nej. Og så jeg kan få dig op her. Ja. Jeg kan ikke komme ned. Jeg har nok heller ikke lov til. Hov. Mate, der er en mæg over os, det ved ikke om du klarer. Bare lige før du gør det der. Det er faktisk lige et andet sted end står. Ja, det er ret irriterende. Det kommer man selvfølgelig tæt på nu, det er klart. Så sidder han hernede og ringer, eller hvad? Ja, du skadede ham 99. Fuck. Epic gamer moment. What the fuck? Du. Jeg kan godt lide, at jeg fik mækken med den der. Ja, det var meget nice. 2000 damage. Jeg tror bare det der, det dræber bare. Ja. Yeah. Det gør det. Det er også dig en lok. Og selvom det er sgu svært at ramme, hvis jeg ikke spadet med 3, så tror jeg ikke, han har løbet ind i nogen af dem. Nej. Men så alligevel, det er det der med, at den... Førhen, der var det der... Der var der 3 sekunders charging tid. Nu er det 5, så den står stille i længere tid. Præcis, ja, hende der... Nej! Altså, det er jo ikke mig, der bestemmer, når jeg tager random på nu, fordi det er jo spillet, der bestemmer det. Alle de bitches fra den sæson der, altså. For at gøre det endnu bedre, Nuffy. Ej, jeg er så pindelig også. Kan jeg få sniping på så langt? Det er nok, den anden. Jeg er low. Der er ingen match, selvfølgelig. Hvor langt spray? Der er spray. Ej, jeg stopper hun. Så rykker hun så der. Og nok. Nice. Han død. Han død der. Kan ikke? Nej.
Han er ikke meget lever. Han er død der. Han var lige brugt så mange skud. Han er laser ham her. Han er død ham her. Wow. I var ikke særlig gode. Hurtig proces. Nej, de er fint, de sidder en mech. Ja, det må de godt. Der er nogen Westman sniper. Hvorfor? Ja, de kom til at push mig. Ja, det gør det. Det får du ikke lov til. Ui, han har meget lidt liv. Han skal op af. Nej, skal han ikke. Nogen forsvinder bare. Han skræmmer sig en gang. Og røver over dig. Ui. Er det bare skud, der røver dig? Ikke ham. What? Hvorfor? Han er lige nede nord. Der er noget. Du kan godt kunne skrive. Du kan godt ramme ham, men kan få sms'et. Ja. Pizzamanden! Wait, var det ikke? Det var ham fra sidst. Nej, hvad? Det var ham fra sidste game også. Ham du, ham der er spliffet både mig og hans ven. Han hed Pizzamanden. What the heck? Pick up. And go. Yay. Wow. Han har mit vort. Du skal lige fingre for, at der ikke er ret mange her. Her er folk. Jeg mener, der var... Det er jo absolut mobbet. Ej, det er jo helt uheldigt. Ingen har for skjold. Har du en trap? Ja, jeg satte en trap, men jeg havde ikke lige min shotgun fremme. Jeg tror, at jeg ser et launchpad også, jeg kunne ikke sikre op min shotgun en eller anden gang. Altså uheldig, jeg går ind og sætter en trap, og så... Så er et, men det går ikke trykke over min et knap, så jeg kommer ikke over på min shotgun. Så jeg prøver at skyde ham med et launchpad. Det er super. Du prøver at skyde med et launchpad? Ja. That's not nice. Nej, det gør ikke sundt. Altså, jeg vil ikke slås med en trampolin, må jeg indrømme. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men jeg vil nok hellere slås med en trampolin, end jeg vil skydes med en... En shotgun? Ja, jeg tror, du har det. Han kaster den på sig selv. Hvad er what? Jeg troede, det var et shocksplash, han kastede. Nej. Ja, det er så uheldigt. Der stod dog, at du kastede. What? At du kastede den på dig selv. Fordi at han blev elimineret, så var det bare dig, der kastede den på dig selv. Jeg tænker, okay, han skyndte sig det ligner en shocksplash, da han kaster på jorden. Okay, det er selvfølgelig uheldigt. Wait a minute, jeg ligner lidt ham her. Bare uden det pinke. Wait a minute! Er det ikke det samme mønster? Køene skal giftes. Jo, du. Ej, det er ikke helt samme mønster, men det er sådan en samme model. De der er lidt mere skarpt i det. Ja. De der mere kantet, han ser mere flyvende. Er der ikke en, hvor man går ned på knæ eller sådan noget? Nej. For at tilbyde ham, ikke? Nej, fordi hvis vi skulle gifte... Nej, det er selvfølgelig mig, der er pinen lige nu, det er rigtigt. Så det er ham, der skal... Jeg tænkte noget andet, da du sagde ned på knæ. Nå, wow! Herbert. Uffe. Vil du gøre mig en tjeneste? Ja. Yeah. Tak. Lige rest mig. Jeg gad ikke til at bygge ned. Jeg er et medkit. Oh my god. Stupid motherfucker. Du sige, har jeg... ikke søgt den hele, har du det? Hva? Du har ikke søgt den hele, vel? Nej. Man kan sige, at der faldt jeg lidt for dig der nu. Det gjorde du. Havde du ikke kastet dig? Havde du ikke hoppet inden jeg sagde ja? Nej. Okay. Nej. Okay, prøv dig. Don't die! Ja, men den ene er nok her. Første. Og rest, tror jeg. Nej, jeg gør ikke nok. Altså, han er ikke for en eventlig god. Han læser bare i ryggen, mens han nakker hans ven. Wow! Det var tæt på at være et rigtig ærgerligt gameøjeblik, det der. Ja, det var det. Der er jo stinks derinde, og der ligger flere stinks her, hvis du vil have sådan noget. Jo. Det er bedre. Jeg er over Pookie Bomb 6 nødvendig mere. Nej. Den bliver egentlig meget sjov. Wow. Wow. Han er nok der. Min stinks. Oh fuck. Jeg Pookie Bomb også begge to.
Hvordan er du død? Tak. Shotgun, please. Shotgun. Oh. Hvorfor er der shotguns? Hallo? Der er en mere. Oven over os. Ja, han bygger helt op. Han døder all damage. Jeg tror bare, han beslutter sig for at hoppe. Prøv at se, hvordan han bygger. Det kan selvfølgelig være. Det er det ikke. Nej, han er givet tre. Og så 360 no-scoper han mig. Okay, det er simpelthen en shotgun, han hopper op i luften, bare laver en sådan tunnel, og så bang ind i hovedet. Ej, det er heldigt. Han laver lige en tunnel. Ja, det er sgu ikke, men POA, det er, fanden hedder det? Ja, det er en POA, det jeg tænker på. Min nades. Jeg nokker ham. Nice. Kom, bed til dig. Oh shit, den der! Han nokker der! Så er det for det. Hvor er der? Han er op med mig. Ja, jeg har ikke... Oh my god. Jeg skal lige til at bruge en chokjør. Jeg fik ham med den der. Der er en chokjør inde. Chokjør. Der er folk her. Der er nogen. Er den lige på mig? Ja. Der er et HP om der. Ja. Hvad er der folk her? Hvor er det nødt til at dræbe mig med? Næh. Hvad er en brin? Ja. Åh, kom igen. En scuff fight. Det var bare, han prøvede at trap mig, men jeg kunne bare ikke komme ud af hans, der hvor han var. Hvor han smagte han? Trap der. Jeg ved ikke. Nu går der lige den der, hov. Hvad er han herinde? Han er over os. Yeah. Folk nede syd. Nej, jeg er blind. Jeg er ikke så mange af jer, synes jeg. Ja, åh oh fuck. Okay, han byggede op ham der, det har jeg ikke set. Hvor er du henne? Ja, jeg er derude til. Kom her, kom ned. Jeg prøver at komme ned. Jeg har jacked, faktisk. Ah. Hvor er det? Ej, så er den bare... Ja, det er godt spillet ham. Det er en dårlig mand. Nej, jeg begik ham det. Ja. Nej, kom ikke. Ej, det får du glav til. Ja, det får du glav til. Hvad er det, man skal ud? Så ser de dig, tror jeg. Og Ella går som det her. Ja, nej, det er forbi. Ja. Åh, jeg skadede ham 80. Ja, ja, det er så okay. Det var en gamer, ham der. Ja, han er dygtig. Ej, du er heldig. Så laver han nu bare, det kan jeg godt lide. Åh, det er så sødt.